bevægelse af hjernen. Ja. Og det andet må fylde, og på musik, det er det tredje. Vandtegn over i vandstationen. Ja. Vinder en hånd. Ja, som... Det er et tværsnit. Det der har vi et tværsnit. Der har vi... Vi kan simpelthen skåre igennem det her. Og så har vi... Det er her. Ja. Her. Rygsøjlen. Karne. Den ligger... Og... Den ligger lige... Det gør du med mig. Det er dig, hvor den er. Ja. Men det er det, altså det her med, når jeg nu prøver at skære noget langt hen, altså man rykker sådan længere og længere rundt på maven. Der er også 33. Der skal man altså se virkelig arbejde for sagen. Ja, okay. Den ligger helt dernede, I kan se. Godt, du Hold da op. Skal du bare sige, at det er en pause? Ja, nej, nu bevæger den sig igen. Og det er også svært aktivt, men det er helt vildt. Har du fundet noget, der hedder AC? Og så er det den